Velkommen til Social Code STU. Jeg hedder Trond. Jeg er afdelingsleder her på vores STU i København. Er du ung med særlige behov, og leder du efter en STU her i København? Her på Social Code STU, der arbejder vi med IT i praksis. Vi bygger ting, der faktisk virker. Spilprogrammer og andre digitale projekter. Her på stedet er vi meget optaget af, hvem du lærer af. Du vil blive undervist af en IT-faglærer, som er super dygtig inden for sit felt. Undervisningen den vil blive understøttet af et pædagogisk personale, som kan skabe nødvendig ro, forudsigelighed og struktur. På linjen software og spiludvikling vil du arbejde med programmering, f.eks. C# og Python. Du kan udvikle dine egne spil i Unity, arbejde med 3D til spil og andre visuelle projekter. På IT-teknik og support arbejder vi hands-on med udstyr. Du vil lære at skille PC'er og smartphones ad og få dem til at fungere igen. Vi arbejder med fejlfinding, sætte server op og hjælpe andre, hvis noget driller. På den grafiske linje arbejder du kreativt, både med billeder, video, tegning og grafik. Du lærer at udvikle idéer, skabe dit eget kreative udtryk, både analogt og digitalt. Du behøver ikke kun noget i forvejen. Nogle de kan en del IT, andre de er lige begyndt. Her der tager vi udgangspunkt i dig. Det er vigtigt for os, at din hverdag den er overskuelig, at der er en god plan for dagen, med tydelighed og struktur, og du aldrig vil opleve at blive overladt til dig selv. Hvis du synes, det lyder spændende, så er du meget velkommen til at komme forbi her på Nørrebro, se stedet og mærke, om det skulle være noget for dig.